død. Lotte Tarp debuterede som filmskuespiller i en alder af 16 år og havde mange roller inden for både film, teater og revy. I de seneste 10 år skrev hun også film- og tv-manuskripter og bøger, blandt andet selvbiografien Det skulle nødigt hedde sig om sin opvækst som tyskerbarn i Danmark under 2. verdenskrig. Bogen blev en litterær succes og tildelt bogklubben 12 bøgers store litteraturpris på 100.000 kroner. Lotte Tarp stod desuden bag manuskripterne til flere afsnit af DR-serierne Landsbyen og Taxa. Lotte Tarp døde efter længere tids sygdom. Hun blev 57. Og endnu et dødsfald. En af TV-avisen og DR Nyheders markante udlandsreporter Poul Brink er pludselig død, kun 49 år. Det er helt klart et problem for amerikanerne, at de ikke ved, hvordan en mand som Mullah Omar tænker. Det er sådan, vi kender Poul Brink fra skærmen. Som den engagerede og vidende reporter, der rapporterede fra udlandet, her fra Afghanistan-krigen. Poul Brink brændte for sit stof, for at gøre en forskel med sin journalistik, for at få os, hans seere, til at opleve hans historier med både hjernen og hjertet. Som da han i maj portrætterede den hollandske politiker Pim Fortuyn, dagen før Fortuyn blev myrdet. Det, der er ved at ske i øjeblikket, er, altså, at politiet prøver at rydde broen her bagved os, men folk er meget uvillige til at gå væk. Poul Brink var en original i ordets bedste betydning, for han tænkte, og han tænkte selv. Han løb ikke med flokken, men undersøgte sit stof til bunds. Den egenskab og Pauls journalistiske vedholdenhed indbragte ham i 1998 journalisternes fornemmeste hæderspris, Cavlingprisen. Han holdt disse oplysninger hemmelige for offentligheden, for Folketinget og for den øvrige regering. I næsten 10 år forskede Poul Brink i Thule-sagen. Han afslørede, hvordan den danske og den grønlandske befolkning blev ført bag lyset. Han ændrede historieskrivningen om Danmarks rolle i den kolde krig. Premierminister Tony Blair har et problem med den. I de senere år rapporterede Poul Brink ofte fra London. Han brugte humoren, når han fortalte. En humor, der var underfundig og overraskende som Poul selv. Poul Brink efterlader sig en hustru og en søn.